Hey, hey. Hej, hej alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag, der fortsætter vi på serien. Endelig. Efter... Hvad laver du? Vinker. Okay. For 2 måneder siden, der sagde jeg, det her, det er begyndelsen på en lille miniserie. Den her serie, den bliver på 2 episoder. Det bliver, hvor først redigerer min far en video. I næste episode, der er det så omvendt. Der skal du redigere en video, mig og far laver. At nu starter jeg den her lille miniserie. Ja, i dag er dagen, hvor det skal fortsættes, og mor skal redigere min held og lykke. Mor skal redigere vores video i dag. Så far, kan du huske sidste video? Ja. Nej. Nej, jo. Altså, ja. Hvad mig og mor lavede? Ja, jeg kan ikke huske, hvad den er gået på, men så kan du heller ikke huske den. Så har jeg fundet mor. Nu sidder jeg der med computeren. Du går bare i gang. okay, vi klipper der, og jeg er ned i et eller andet program. Hvad? Ej, hvor er det nemt. Gjorde det simpelt. Gjorde jeg det ikke? Ej, hvor er det simpelt. Så er det de her swag-solbriller. Nå, hvad så? Mellemrum. Ja. Der starter du og slutter den. Og S, det står for split. Delete, det står for. Ja, slet. Nu har du gjort hele klippet sløret. Har jeg? Og der zoomer du ind. Ej. Prøv at se, hvor nemt det er. Jeg ved ikke lige, hvorfor der står et F. Det sagde far også. Hvorfor står det et F? F for find. Sådan. Og så prøv at se, hvad du har lavet. Vi skal lave... Ej, har jeg lavet det der? Det var så god effekt, det der. Den går ud. Vi skal lave huskotellis. Jeg er faktisk ret god til det her. Prøv. Jeg vil have noget konfetti eller noget. Noget konfetti? Jeg vil lige se, hvad der sker. Jeg tror, det er den her. Ej, det er da meget godt. Hva? Du er alligevel lidt imponeret, Mark. Bro, nu nej, du er lidt imponeret. Nej, bro, vi skal ikke have hele klippet det der lort der. Og roligt, din mesterværk er blevet gennem i din lille klip. Ej, hvor er det fint. Hva? Ja. Vil du have, nej, prøv at vil du have fars hoved? Og... Jeg sagde, hvad lige? Det er dig eller mig, der redigerer. Nej, med højt musik. Nej, nej. Du klarer den jo, ikke? Det går vildt godt. Er det Mini, der kommer ind? Kan han flyvende frugt ind? Ja. Nej, jeg ved ikke hvad der sker der, men der er nogen bare grøn i baggrunden. Det må vi ikke kunne ændre på. Det er i hvert fald ikke det, jeg fik nu. Så siger jeg. Det er fint. Hvor lang tid tager du om at redigere mig? Et par timer. Nu fucker du bare det samme klip om igen nu. Nå. Ej, jamen, nå. Slag ikke styr på, hvad der er gang i mig. Men jeg vil gerne vide, hvor jeg får noget konfetti i. Ja, man kan ikke. Noget frugt eller noget. Det har du fået ind nu. En gulerod. Åh. Hallo. Ja. Lad være mig, så gør det. Oh, jeg skal ikke gøre det der. Og tage sig roligt. Tror du, der skete noget? Telefonen er i. Jeg synes da, det er meget godt. Og så kommer lige en gulerod. Med højt musik i, så den ikke kan høre, hvad den siger. Og så skal den anden stå sådan her. Ej, jeg synes ord, faktisk, det kører ret godt. Det. Jo, det er jo det, det skal. Så... Mor, du har lavet 26 sekunder. Mangler der lige lidt, gør jeg ikke? Oven i den. Nej, når den siger, den ikke kan være der, så kan den ikke være der jo. Oh, når den siger, den ikke kan være der. Jamen, hvor kan jeg så få den hen? Det er det, jeg prøver at forklare dig. Ej, nu bliver vi pludselig kedeligt. Mor, den er jo færdig. Kunne jeg godt se, det kunne jeg ikke. Det er fordi, så skal jeg lige lave det. Nej, så er det, der er et issue. Hva? Som jeg ved, du elsker. Ej, så du lige det? Du lærer jo helt vildt mig eller mig. det er en god afslutning. Ja, hvor ser du den hen? Over det hele, du er inde i den nu. Nå. Vi er færdige. Nå. Ej, men du må indrømme, Max. Nej, jeg indrømmer ikke noget. Ja, du var bedre end far, kan man sige. Tak fordi I så med. I næste video, der er det afslutningen på den her miniserie, hvor vi skal... Mig og Naja. Naja, du har siddet der hele tiden. Kom ind i billedet. Hallo. Vi skal være dommere, og så skal vi se mors og fars film. Og den film, der taber, får en taberudfordring. Og den taberudfordring har I fået lov til at vælge i den første video nede i kommentarfeltet. Og det har I også mulighed for at gøre nu. Så den, der får flest likes, skal I så gøre. Den, der får flest likes, skal ikke gøre noget, taber noget. Nej, den, der får flest likes, den kommentar, der får flest likes, skal I gøre. Faktisk skriv, hvad det er, far han skal, fordi det har ham, der taber den her konkurrence. Far han lavede faktisk et godt stykke arbejde, så pas på. Vi ses. Så.